Velkommen til projekt Microdoser. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige og selvvidenskabelige erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg første gang valgte at microdose. Indholdet det skal ses som rent informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Mit eksperiment det løb over 30 dage, hvor jeg hver tredje dag indtog en mikrodose, altså 10 doser i alt. Under mit forløb der har jeg ladet mit kamera fungere som dagbog, og videoen her den stiller skarpt på en af de 10 doseringsdage og de 2 efterfølgende dage. Godmorgen. Dag nummer 4. Dose nummer 2. Log nummer 1. Jeg er nået til dose 2 i mit eksperiment. Og selvom det hele stadig er meget nyt, så er der allerede elementer, som er begyndt at gentage sig. Blandt andet oplevelsen af at drømme rigtig, rigtig meget. Jeg har oplevet igen i nat nogle meget levende drømme. Jeg kan ikke huske dem, men de var meget, meget kraftige. Jeg er kommet i tanke om de drømme, jeg har haft. De har været enormt sensuelle og enormt seksuelle, sådan syrede, altså det lyder måske freaky, men sådan meget sensuelle og seksuelle undertoner, og så sådan meget mærkelige historiske forløb og mennesker og steder jeg har besøgt i mit liv og sådan noget meget mærkeligt mix. Dose 2 er også den første dose, jeg kan sammenligne tidligere doser med. Og ingen tvivl om, at jeg umiddelbart her mærker en forskel. I morges der gik der et kvarter max, så kunne jeg begynde at mærke noget, og jeg kunne vitterligt mærke noget. Alligevel så meget, at jeg tænkte, nu skal det ikke være mere voldsomt end det her. Det var ikke fordi det her det blev trippy og sådan ubehageligt, men jeg kunne bare mærke det. En times tid senere, der var vi ude af døren, August og jeg, og så havde jeg egentlig glemt det. Så var det tilbage i baggrunden igen. Og stadig godt mærke det, når jeg stoppede op og mærkede efter. Men det var slet ikke forgrundsstøj længere. Det var meget mere baggrundsstøj. Selvom jeg kun er en lille uge inde i mit eksperiment, så oplever jeg tydeligt ændringer i min måde at tænke på. Også i min måde, hvorpå min hjerne den arbejder og sammenkobler tanker og følelser. Jeg oplevede lige at stå ude i badet, og så egentlig blive sådan nærmest ramt af stress. Sjov oplevelse, som om at jeg pludselig forholdt mig til alle de ting, jeg går og har gang i, altså arbejdsprojekter, hobbyprojekter og ting, jeg gerne vil, og lige så var de der bare alle sammen på samme tid. Det var faktisk ubehageligt, sådan helt uoverskueligt på en eller anden måde. Det virkede i hvert fald helt vildt overvældende, og var sådan et shit. Hvad sker der? Alle de her projekter, og jeg kan ikke tid, hvad med tid og sådan noget. Det er lidt som om, at mine tanker de er overgearet. Som om jeg kan tænke på rigtig meget på en og samme tid, hvilket kan virke helt uoverskueligt. Og så er det som om, at så snart at jeg begynder at forfølge en af tankerne, så skifter jeg gearing og går i flow og får ro. Jeg er kommet til København og har haft en helt vildt fed togtur herover. Og allerede da jeg trådte ud af døren, hvor jeg egentlig lige inden der lavede jeg en vlog, der følte jeg mig sådan lidt jeg synes det hele var stressende. Så snart jeg kom ud og kom i gang, så vendte det. Så jeg tænker sådan lidt, om det er sådan, det er en eller anden form for uforløst energi. Og jeg tror egentlig lidt, at det at så sidde og arbejde, det at sidde i toget, det at være i gang, det at være på vej,
det har virkelig givet et eller andet i forhold til, i hvert fald at flytte mit fokus, også mit humør og hele sådan well-being. Jeg har det super godt, og har det også mærkbart godt, som i, at ikke at jeg ikke ville have det godt normalt, men jeg kan mærke, at der er et eller andet, som det her jeg har bemærket de sidste 4-5 dage, som ligger derinde bagved og giver en eller anden grounding. Så nu er jeg i København. I morgen skal jeg holde seminar. Ja, jeg skal holde seminar. En disciplin, som jeg altid oplever en vis grad af nervøsitet forbundet med i tiden op til. Den her gang er det dog mærkbart mindre, end hvad det plejer at være. Også under selve seminaret, der oplever jeg, at noget er anderledes. Jeg oplever egentlig en højere grad af nærvær, og at der er en anden ro på den måde, jeg præsenterer og taler på. Jeg har holdt seminar, og det er gået rigtig, rigtig godt. Og hvor meget er det igen, der skyldes det ene eller det andet, eller opmærksomhed på det, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald en god oplevelse, og også en oplevelse, som jeg kan signe af på, er mærkbart anderledes end de mange andre seminarer, jeg har holdt. Mikrodose nummer 2 er en realitet, og jeg er begyndt at opleve mig selv på en ny måde i ellers kendte situationer. Det er spændende. Hvordan det fortsætter, det kan du se i de næste videoer fra mit eksperiment. Videoen her, den er slut, men du kan se og læse meget mere om det om microdose på microdoser.dk. Her kan du også stille spørgsmål eller komme med kommentarer. Og husk nu på, at vi er alle sammen forskellige, og det er det liv, vi lever også. Derfor er der heller ingen garanti for, at du vil opleve det samme som mig under et mikrodoseringsforløb. Tak fordi du så med. Vi ses.